Er vi alle sammen parate? Yes. Okay, så den her Hawaiian triplet strum, der er ligesom 3 versioner af den. Den første med pegefingeren ned, tommelfinger, pegefinger op. Så det er ned, ned, op. Den har en lethed over sig, synes jeg. Og passer godt i, hvis man spiller hawaiiansk vamp. Så kan man spille som fiddle. Så hvis man bare spiller sådan strumming, som er bare ned op hele tiden, så kan man putte det ind som et nedslag. Okay, det må du så også, hvis man så kommer tilbage til den. Ned, ned, op, ned, ned. Hvis man så starter med tommelfingeren. Så er det lidt mere jig-agtigt. Fornemmelse, sådan jig-agtigt. Og det er bare, hvor man starter med tommelfingeren i stedet for. Hvis man så igen starter på opslaget af pegefingeren, så har den sådan en... Den har lidt en anden feeling. Som er lidt smule mere klodset måske. Svinger i hvert fald på en anden måde. Der er meget sådan tyngde på nedslaget på sådan en lille smule klodset måde. Ikke desto mindre kan man godt skrive noget musik med det. Så der er ligesom de 3 versioner.